Så er vi i gang med en ny udgave af TV3 Express. Ugens ugeblad på TV, der handler om spændende danskere, kendte som ukendte. Mit navn er Anne Schumacher, og i den næste halve time kan I blandt andet møde disse mennesker. Han er balletdanser, men kan også stå på vandski. Og hans søn bliver opdraget af en tidligere statsminister. Mød Alexander Kølpin lidt senere. Der er fadøl og festuge i Aarhus, premiere på nye film og et kig ind i Danmarks dyreste lejligheder. Har nationalskjælden stadig taget i sit publikum? Og hvem er egentlig Maria Montel? Vi tegner et portræt. Hvor går det københavnske jetset hen, når de går ud? Svaret er restaurant F. De smukke og smarte har kæmpet om bordene hos kokken Niels Frederik, lige siden han åbnede sit lille eksklusive spisested for en måned siden. Ideen var, at jeg ville lave et sted, som er et sted, hvor at man ikke går ud og laver en frygtelig masse PR for sit eget sted, men et sted, hvor man egentlig kan være i fred. Jeg står ikke i telefonbogen, der står ikke ude på gaden, det er en restaurant, vel? Niels Frederiks lidt hemmelige restaurant ligger i Magstræde i København. På åbningsdagen inviterede han 60 venner og bekendte fra det københavnske natteliv. Siden er rygtet gået byen rundt. Den aften, vi besøgte restaurant F, var det modeller, der udgjorde den største del af kundekredsen. Det er nok nogle trendsættere, det er ingen tvivl om. Altså, det er nogle mennesker, som har fingeren på pulsen og er på. Ikke? Det er ikke det mest taknemmelige publikum, du kan have, for der åbner noget nyt tit. Ikke? Og lige snart der åbner noget nyt, så fiser man derover, sådan er jeg også selv. Ikke? De mennesker, der kommer og spiser, når de kommer, så ved de, at der sidder nogen, de kender. Og så bliver der tit en impulsiv fest. Og de impulsive fester er altid de sjoveste. Hvad hvis herre fru Jensen kommer i joggingdragt? Det ville jeg ikke være særlig vildt med. Hvorfor ikke? Det ville være meget misklædeligt, ville jeg synes. Og det ville jeg synes var synd for de andre gæster. Christine, gider du lave et par køje fadsjæsker? Niels Frederik er opvokset på landet mellem levende bøffer og friske grøntsager. Faren var godsejer og landmand, men lille Niels ville hellere til storbyen. I 7 år arbejdede han på 80'er-caféen Krasnapolski, alt imens han førte sig frem i nattelivet. Hele København er blevet sådan et discount, synes jeg. Jeg synes, de diskoteker, der er, hvor man kan drikke hele natten for 100 kroner, det er jo ikke sådan nogen, jeg frekventerer. Når Niels Frederik går i byen, er det på indsteder som Le Kitsch og NASA. Ifør sit 30.000 kroners couture-kostyme, bliver der lagt mærke til den glitrende kok. Jeg er ikke sådan en, der hopper ind ad en side dør. Det er rigtigt til en fest. Jeg er heller ikke den første, der kommer. Er det vigtigt for dig at være på? Ja da. Helt bestemt. Jeg tror ikke, det bliver til noget, hvis ikke du er på. Jeg har en livsstil, som kan være ekstravagant, men samtidig så har jeg noget at have det i. Er du en bohème? Det er der mange, der har givet udtryk for, når de har skrevet om mig. Jeg tror ikke, der er ret meget bohème tilbage i København. Men det der er, det håber jeg i hvert fald, jeg kan bidrage til. I sidste uge var der premiere på Peter Ringgaards nye film, Et hjørne af paradis. Vi var med til premieren og spurgte gæsterne, hvad de forbinder med paradis. Er paradis en kold øl? Er det Adam og Evas paradis? Eller som i filmen Kærlighed på en øde ø i Costa Rica? Eller er det at have hovedrollerne i Et hjørne af paradis? Vi søgte svaret. Jeg ved ikke, hvad paradis er. Mit eget paradis, det var det virkelig hjemme hos mig selv. Altså hos min søn, han er som min kone og min familie. Ikke? Hvis du forestiller alle historier og alle tider blandet sammen i en stor eksplosion, ikke? Det er mit paradis. Selvfølgelig en aften med Hilda. Hvor kunne du tænke dig andet? Paradis. Det er at vise respekt. Og det er at være i balance med sig selv. Det var en sur dag for det tidligere skuespillerpar Per Pallesen og Kirsten Pøjlikes datter Trine Pallesen, som debuterede i Et hjørne af paradis. Men hvad er mon hendes eget paradis? Det er et stort spørgsmål, men lige nu er der en masse mennesker, jeg holder af. Hele min familie og mange af mine venner. Og det er en stor aften for mig. Og at have det godt til hverdag er jo også meget vigtigt for mig.
men jeg ved ikke, om det er paradis. Jeg ved ikke, hvad paradis er. Det er vel at have det godt til hverdag. Og så er der også over i Costa Rica, hvor filmen foregår, et fantastisk paradis, ikke? Som jeg øvrigt har tænkt mig at investere i selv. Ikke? Kærlighed og varme og... Ja, og det er det, jeg siger. Nu har vi pakket vores revy ned i Nykøbing Falster, og det har været det mest vidunderlige vejr at sidde om aftenen og grille i. Det er så skønt at få en flaske rødvin, og den ene aften, der pjaskede regnen ned, og det var bare vidunderligt. Det er paradis. Nu skal den afleveres til publikum. Inden filmen var der som altid tale til gæsterne, alt imens vi var på jagt efter det sidste, men noget besynderligt svar. Hvad er paradis for dig? Hvad? Hvad paradis er for mig? Det er vel, det er jo nok at blive kendt i øjeblikket, i hvert fald. Normalt så er det et dejligt sted at være. De holder fest i Aarhus, og de er gode til det. De holder faktisk festen helt uge. Og det arrangement har de sjovt nok kaldt Aarhus Festuge. Festen er i fuld gang, og vi har set på den fra en lidt usædvanlig vinkel. Der er sikkert dem, som mener, at den årlige festuge i Aarhus opleves bedst gennem bunden af et fadels plastikkrus. Men festugen er ikke det rene friseri. Se blot, hvordan fremmede kulturer holder deres indtog i en gammel bus. Årets tema er hele den sydamerikanske folklore med Madonna i spidsen. Undervejs samler bussen både amerikanske rygsækturister og rejsende med geder op i et farverigt latinsk kaos. Folk ser måbende til, mens bussen skramler gennem byen. Der går faktisk et godt stykke tid, før alle indfødte aarhusianere har opdaget, at det er deres egne bysbørn fra det lokale seminarium, der er sminket og klædt ud som sydamerikanere. Totalteateret virker, alle morer sig, og der lugter faktisk af Sydamerika i Aarhus. Også når natten falder på langs åen, som aarhusianerne har befriet under gadens asfalt. I midnatstimen får de kubanske musikere de lokale tøser op på scenen. Og så et bredt sceneskift til Tyrolerteltet på Klostertorv. Her lugter anderledes af dansk humle. Det er småt sindssygt, folkeligt og uhemmet morsomt, når det hårdt drikkende, men yderst velspillende hornorkester folder sig ud. På 27. traditionsrige år sveder og drikker og danser publikum sig gennem de gamle ølstueslagere. Balanceevnen svækkes i takt med at skummet stiger. Ikke mindst, når den aarhusianske fadøl skænkes af termokærer. Ja, hvem skal nu betale for festugen? Musikerne gør det for fornøjelsens skyld, og kommunekassen lægger resten til med lige så stor fornøjelse. I et lille telt i Rådhusparken overnatter en særlig indbudt festugegæst. Det er den colombianske regnmand Jorge González. Han er hyret til med magiske naturkræfter og hjemmelavede penduler og holder regnen væk i festugen. Indtil videre er det faktisk lykkedes at begrænse regnen til nattetimerne. Til gengæld er det ikke lykkedes at tørlægge byen. Endnu da. Vi kan ikke få nok af ham. I fredags var Michael Jackson igen på besøg i Danmark. Og igen var parken fyldt med små 50.000 fans. Men denne gang var det samtidig popkongens 39-års fødselsdag.
For anden gang på 15 dage lykkedes det ham at sælge 48.000 billetter til parken i København. Børnevinden, herlederen, verdensfrelseren og popkongen Michael Jackson i egen ophøjet person. I sidste uge trak vi lod om 10 billetter til Michael Jackson-koncerten her i parken. Og Peter, du vandt. Ja. Jeg sad og så den der Express-underholdning på TV3. Og så ringede jeg så og prøvede at se, om jeg kunne vinde de to billetter, og så var jeg heldig. Når sådan klarer det, så betaler jeg jo rejsen over. Så tager du gerne med. Så skal jeg høre, hvad du glæder dig allermest til at se. Til at se ham danse. Fordi det er han simpelthen så god til. Jackos optræden i fredags var meget mere end dans. The King of Pop havde simpelthen valgt at fejre sin 39-års fødselsdag her i Tivoli, Danmark. Sindsbevægelsen stod malet i Jacksons ansigt. Tivoli Gardens vidt annoncerede gæstevisit var åbenbart en stor overraskelse for fødselaren. Det samme var tilsyneladende den 2 meter høje fødselsdagskage, som blev kørt ind af et par rockerlignende typer. What a great surprise. Sikke en stor overraskelse, udbrød Jackson og var flere gange på grådens rand. From my heart, I say thank you very much. I love you. Han takkede og elskede os hele aftenen. I love you. I love you too. I love you most. I love you more. I love you. And I love you. I love you most. I alt 22 gange sendte manden i guldbukserne sine kærlighedserklæringer ud over scenekanten. Til sidst fik vi et prangende fyrværkeri. Men stod der King of Pop eller King of Pop? Der kommer flere ekspreshistorier. Om lidt skal vi hilse på Alexander Kølpin, som står på vandski. Vi finder ud af, hvem Maria Montel egentlig er. Og så tager vi et kig ind i Danmarks dyreste lejligheder. Vi vender tilbage i ekspresfart.